Kvaster Andelsmejeri var engang blandt landets største smørmejerier. Det lukkede i 1999, og efter flere års forfald valgte de lokale borgere i 2007 at overtage de tomme lokaler. Sparekassedirektør Poul Junge fik lokalsamfundets opbakning til renovering og genskabelse af det stilfulde bygningsværk. Ja, mejeriet set udefra er blevet rigtig flot, synes vi selv, og fordi vi har også fået den ført tilbage til det oprindelige udseende, som den havde i 1933. Selvfølgelig med nogle små forbedringer, blandt med helt nye vinduer og døre, der kom i. Men stilen er holdt fra den del, så der er kun ganske lidt, der er ændret i forhold til dengang. Bygningen ejes af en andelsforening, der bygger på andelsbevægelsens tanker om erhvervsudvikling gennem fælleseje. Målet er at bevare og skabe nye arbejdspladser og oplevelser i landsbyen ved at leje lokalerne ud til forskellige virksomheder. Mejeriet skal igen være kraftcenter for en positiv udvikling i hele området. Kulturværdien i de gamle landsbybygninger har gjort det lettere at finde de mange millioner, som det har kostet at renovere mejeriet. Til gengæld kniber det med at finde midler til at hjælpe nye virksomheder hurtigt i gang. Det at skaffe finansiering er alt afgørende, fordi der ligger mange ting i det. Men når vi kommer over til det historiske og bevaringsværdige, er det rimeligt nok at skaffe midler til de ting, til renoveringer og en historisk bygning. Og også udviklingen i landdistriktet er jo så LAG-midler, og der må sige, der har vi fået en stor hjælp på den vej omkring. Men lige så snart vi så kommer til det erhvervsmæssige del af det, eller noget bare det ligner erhverv, så lukker man af. For jeg tror jo, at i enhver landsby, hver stationsby af den her art, det er jo små skridt, der skal til hele tiden. Ikke? Man kan jo ikke sådan komme med en samme plan og sige, hokus pokus, nu har vi det hele i sving. Sådan er det aldrig. Det er altid de små ting. Ikke? Altså, det er altid en proces, man skal sætte i gang. Og i det skal der være erhverv. Man kan altså ikke få landsbyer til at overleve bare på kultur og på nydelse, man så må sige. Der skal være noget, man kan leve af. Det, vi har lokaler til udstillinger og den slags, det giver jo ikke penge, altså. Men vi har noget, vi skal have forandret. Vi kan ikke stå gældfri med sådan et projekt. Det her, det koster omkring 6,5 millioner at renovere og lave om, og ud over købsprisen. Og det er klart, de penge skal jo findes et sted også forandringsmæssigt. Så vi er nødt til at have noget erhvervsmæssigt for os, at vi kan få det andet til at køre uden udgifter for os. Altså hvis ikke sådan et lokalområde, det er i proces og udvikling, så dør det jo. Altså, så når man taler tit om at bevare landsbyer, det er jo egentlig et forkert ord, fordi hvis man bare bevarer, så falder det sådan set sammen, kunne man sige. Ikke? Der skal egentlig hele tiden sådan nogle... Der skal ske en udvikling. For hvis ikke der er en udvikling, så er der jo stillestand, og stillestand, det er sådan set død. Ikke? Altså, så det her, det er jo et fantastisk godt eksempel på noget, der er i gang.